det her bløde område. Du skulle da have 2 pegefingre på min næse, hvis du spændte et næsebånd. Det er helvede stramt, ikke? Det er min lille bitte næse. Spænder den lige oven på den nerve. Det vil sige, at potentielt så rammer de her heste rundt. Udover alt det andet, de får med det her alt for stramme næse. Så rammer de potentielt simpelthen også rundt og har tandpine. Der er mange af jer, der siger, prøv nu lige at finde noget af det positive. Men prøv at høre, kære venner, jeg vil ikke finde. Jeg nægter simpelthen at finde en eller anden lille lyserød detalje ved et eller andet ridt. Fordi at I gerne vil have, at det kan da ikke alt sammen være helt forfærdeligt. Jeg forstår godt, at det er sådan, man har det. Det kan da ikke passe, at alt sammen er så forfærdeligt. Men jeg kommer ikke til at sige, når man i det mindste, så piskede den ikke med halen, hvis den har åben mund og polypper. Og prøv at høre, det er jo ikke fordi, at jeg sidder og mikroscanner. Vel, det er jo ikke fordi, jeg sidder helt inde i mit fjernsyn i de her dage. Og så mikroscanner det mindste øjeblik. Det er der. Og de er der en masse. Altså, jeg behøver nærmest ikke engang kigge på mit fjernsyn, fordi det er der, lige så snart jeg åbner øjnene og kigger ind i fjernsynet. Og det er det, fordi at jeg har lært at se det. Og det gad jeg da godt være foruden. Gad da godt bare kunne sidde og sige, at nej, men hvor er det flot, og den åbner bare munden, fordi den koncentrerer sig. Den er bare lige inde bag loddet, fordi den er bare lige tændt. Jeg gad da godt bilde mig selv ind, at den var i virkeligheden kun bag loddet i de der 3 momenter, jeg har taget billeder fra. Altså, det gad jeg da godt. Men prøv at høre, jeg behøver ikke at sidde og lede efter det, vel? Altså, det er der konstant. Og så ved jeg godt, at der er mange, der gerne vil have, at det ikke er der. Mange, der er begyndt at sige, at det kan ikke passe det bag noget, for så er de jo alle sammen bag noget. Og det er de. Det er jo sådan, det er. Og jeg ved godt, bag noget er klichéen. Det er kedeligt at høre på. Man kunne høre bare den lille detalje, der hedder, at hver eneste gang en hest er bag lod, så kan du faktisk ikke se frem foran sig. Altså jeg tænker bare, den ene lille bitte detalje. Prøv lige at forestille jer selv det. Prøv at forestille jer at rende rundt i 7 minutter og ikke kunne se foran jer. At det I kan se i 7 minutter, det er sandbanen under jer. Prøv lige at forestille jer det. Altså det er bare den lille ting, så kan I altid få en helt smør, hvad det ellers er, det her med, når det er bag noget, ikke? Men prøv at høre, det er det, der sker. Det er det, I sidder og ser på. Og det er da ikke rart. Det er da ikke rart at være hende, der skal kritisere, vel? Men prøv at høre, der er nogen, der er nødt til at gøre det, fordi vi kan ikke blive ved med at sidde og sige, at det er flot. Det er ikke flot. Det er dyr, der lider. I er skideskarpe, når jeg lægger noget op til at sige, at prøv at høre her, det duer ikke det, du har gang i der, fordi det ene og det andet, og det er jeg så taknemmelig for. Jeg husker, om det var en eller anden, der hed, måske det var Susan eller sådan noget, som sagde på et eller andet tidspunkt, at hey, prøv at høre, din transe sidder lige inde i øjnene på Anna, ikke også? Og nej, det er da ikke rart at få at vide. Men grunden til, at det ikke er rart at få at vide, kære venner, det er da fordi, at jeg ikke synes, det er rart at vide, at jeg har reddet rundt på min hest, mens den har haft læder i øjnene. Det er jo det, der ikke er rart at vide, ikke også? Det er jo også det, der er med de her ryttere. Selvfølgelig går de totalt i forsvar. Selvfølgelig går alle, der støtter det her, totalt i forsvar, fordi sandheden ikke er rar at vide. Jeg synes heller ikke, det var rart.
altså både det her med, at jeg fik at vide, at mit udstyr sad i øjnene, men det måtte jeg jo ligesom så rette op på, ikke også? Men i sin tid, hvor jeg virkelig bakkede op om dem her, jeg støttede det, og jeg synes, det var enormt fantastisk. Det synes jeg da heller ikke, det var rart, da jeg begyndte at opdage lige så stille, at alle dem der havde sagt, ja, det kunne jo også være, at det kunne være, at den ikke var klar til, at du sad der og lavede sidebevægelser, eller de der olympiske heste, de har det altså ikke fantastisk, når de er i ring. De er ikke bare varme, de har det sådan og sådan og sådan. Altså, jeg synes ikke, det var rart. Det gjorde det ondt, og jeg har brugt alle, for jeg kender dem, jeg har brugt alle de samme forsvarsmekanismer. Måske ikke lige, jeg tror aldrig, jeg har sagt til nogen, der skulle gå til golf. Men jeg har sagt til folk, at de skulle passe sig selv. Jeg har sagt, at vi rider alle sammen forskelligt. Vi har alle sammen forskellige stilarter. Jeg har sagt, at deres lille islænder var jo også en anden slags end den her varmblods, jeg tullede rundt på den her dag, ikke? Jeg har forsvaret at lave træninger, hvor krikken stejlede så højt, at den var ved at ramme ridehusdør. Og ridehusdør er faktisk temmelig tit ret høje. Og med, at den var bare, varm. Ikke? Det var ikke min træning. Det var ikke det, jeg udsatte den for, der gjorde, at den var så desperat. Jeg har brugt alle de der. Også det der med et øjebliksbillede. Jamen, det er så nemt at bare lige tage det der ene øjeblik, og så gøre det til hele sandheden og generalisere. Og jeg skal give jer, mine kære venner, prøv at høre her. Når man bare kan tage et enkelt tilfældigt screenshot af et eller andet, og det er så gang på gang på gang på gang er det der dårlige øjebliksbillede. Når at medierne gang på gang på gang på gang lægger billeder op, og det er det der dårlige øjebliksbillede, så er jeg simpelthen nødt til at forstå, at det her ikke er et dårligt øjebliksbillede, det er realiteten. Det er generelt sådan, det ser ud. Nu er jeg landet på arbejde. Ja, det var sådan lige, det var bare sådan lige lidt tanker og lidt ord herfra. Og så kan jeg da bare lige til sidst sige, at det kommer ikke til at være sådan, at jeg ikke kritiserer og lægger noget andet op, så må I finde en anden side. Og det skal I være velkommen til. I skal også være velkommen til at blive. Jeg holder af diskussionerne, men sidens indhold bliver ikke ændret. Anyways, I må have en rigtig god dag. Kiss me face. Og nyd vejret, ikke? Og jo, i forhold til videoer i aften, så bliver det nok lidt senere, fordi at nu er jeg på arbejde, og så har jeg lige en anden, der trænger til opmærksomhed. Så det må lige blive noget genudsendelse senere, men god dag til jer. Hej!